sker. Jeg smutter spillet. Hvorfor? Hvorfor? Fordi at vi er samme bane. Ja. No. Fuck, jeg ikke godt. Åh, min blinker. Altså, kan du ikke gøre et eller andet, så vi lige kommer ud, ikke? Min blinker. Ja, det er nok, fordi der går nok strøm. Nej, det er fordi, den blinker træ. Nej, det er fordi, den oplader. Nej, det er fordi, den oplader. Det betyder, den er fuld. Nej, betyder, den oplader. Den blinker, fordi jeg træbler. Betyder, den oplader. Nej, det betyder, den er fuld. Betyder, den oplader. Nej. Jo. Skal vi ved? Prøv at se. Nej, vi skal ikke. Prøv at se. Is. Jamen, kan det ikke være lige meget? Se. Nej, men det er... Se, nu lyser den. Det betyder, nu er den fuld. Nej. Nej. Den lyser. Nej. Den lyser, det betyder, at den er batteri. Ja, det betyder, der noget på den. Og når den blinker, så betyder den oplader. Nej, når den blinker, betyder det også, der ikke er nok. Prøv at se. Nej. Controller-indstilling. Prøv at se. Er den fuld nu, må jeg spørge? Er den fuld? Nej. Vel, Gustav. Der er lige plads. Det var kiflet. Okay, prøv at se, hvis jeg gør sådan her. Kan du lige se det, hva'? Nu, Gustav, hvad er du? Hvad laver du, frøen? Okay, nu. Vi skal ikke spille det, jo! Du vil spille en anden bane. Amen! Vil du ikke spille en anden bane? Jo, men hvorfor går du så ind i den igen? Det var ikke mig. Det var ikke mig. Hvem var det så? Ja. Det ved jeg sgu da. Var det spøgelse? Ja. Der er lige bare en lille PlayStation. Og så råd den lige. Hvad er dit problem? Det var ikke gør! Jeg synes ikke, du kan være bekendt sådan at filme Gustav, når man ikke vil have det.